Et år er gået. Ja. Et stort år. Obama blev præsident. Ja. Vores talent i dansk fodbold 2008. Vi har snakket sammen, og vi er enige. Vi har super og forhold. Han hedder Kasper Bøller Nielsen. Okay. Det er simpelthen enige om, det er ham, der skal være vores talent. Det er vores endelige beslutning. Ja, okay. Jeg havde 2 emner. Ja. Den ene, det er Kron Deli. Han er jo bombespiller. Han er jo bombespiller. Han er jo bombespiller. Han er jo bombespiller. Kron Deli. Ja. Hvad kommer han fra egentlig? Ja, det kan jeg også sige. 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 Ja, det vil jeg sgu også sige. Jeg ved faktisk ikke, hvor han kommer fra. Han kommer jo fra, altså han er jo dansker. Så havde jeg lige en anden kandidat ellers også. Michael Lump fra AGF. Michael hvad? Michael hvad? Lump. Fra AGF. Det hælder nok mest til Bøgeholt. Nej. Nej. Bøgelund. Bøgelund. Ja. Det har vi også snakket om. Årets træner, det er Lars Olsen fra OBA. Hvad hvis vi går uden for Odense? Jamen, det er ikke for sjovt. Jeg har lavet det her, vel? Jamen, det er ikke for sjovt. Jeg har lavet det her, vel? Jamen, det er ikke for sjovt. Jeg har lavet det her, vel? Jamen, det er ikke for sjovt. Jeg har lavet det her, vel? Olsen. Jeg har lige stjernet for Randers FC. Til Tøfting. Til Tøfting Ja. og Colin Todd. Ja. Hvad hedder han? Colin Todd. Hvad er det for et navn? Det er en englænder. Nå. Hvem skal det være? Hvem siger I? Sidste afgørende beslutning. Årets træner 2008. Lars Olsen. Og det står du fast på. Ja. Hvad fanden? Morten Jensen Tøffe. Pækkløver. som årets træner. Ja. For det, han har lavet af ham. Ja. Det næste råd skal være i Hall of Fame. Det skal være en stor spiller i Danmark. Den største nogensinde. Gaugaard. Michael Gaugaard fra FC København.